Halløj, og velkommen til endnu en gang træner nye træer. Nye små træer. Denne her gang har vi 9 stykker. Vi starter med en almindelig ahorn, der skal ordne noget ukrudt. Og jeg ordner ikke rødder, så jeg tog den op af potten, så det er ikke rødderne for at ordne rødderne. Det er simpelthen for at fjerne noget ukrudt og se, hvordan det så ud nede i potten. Og så klipper jeg 1-2 igen. Det er normal procedure, at det er sådan, man prøver at gå frem. Men når de får lidt gødning, de træer her, så skyder de helt tosset. Det går stærkt. Så heldigvis tager det heller ikke lang tid at lave et træ, så og klippe det. Så her har vi et til. Det skal også lige have lidt ukrudtsbekæmpelse, og jeg fjerner noget af det der vorterod der, det vil jeg kende over af, det piller vi ud. Ja, jeg kalder det vorterod, leverrod eller et eller andet. Det er en grim leverformet blad, der formes nede på, og den laver en masse hvide rødder. Den får også lige en 1-2 klip, og det skulle måske have lidt snor oppe i toppen, det der lige stykke der, det passer ikke ind, når man har krøllet resten, så men det bliver jo nok på et senere tidspunkt. Snorene eller tråden havde knævet sig lidt ind i, så den får lov at vente lidt. Så har vi endnu en ahorn, sjovt nok. Dem har jeg temmelig mange af. De bliver snart overgået af elmetræer, for dem har jeg også temmelig mange stiklinger af, men de vokser nok lidt langsommere end de her ahorn. Så får vi se. Det er igen fasonklipning plus retningsklipninger i 1-2. Så den er også temmelig hurtig. Stenene er måske lidt store til potten, vil jeg sige, men det kan jo skiftes. Så har vi en temmelig liguster her. Den skal også have noget ukrudtsbekæmpelse. Der er temmelig meget, så jeg river det op med rund hånd, for at fjerne meget af det langhårede ukrudt, der er. Så får den lige med riven lidt, så klipper jeg nogle af de skud væk, jeg ikke vil have. Og fasonklipperen, det er jo gode ved liguster, det er jo, kan klippe sig på gangen om året, og de der puder eller etager, de kommer temmelig hurtigt jo, fordi den er så glad for at vokse. Og så får den lige med chopsticken inde ved rodhalsen, at hvad hedder det? Der var faktisk noget rådden på den her, som jeg fik gravet ud, og der var temmelig mange bænkbider nedenunder. Det havde sådan en hel hule nedenunder. Den fjerner det rådne, og så fyldte jeg jord på og nogle mos på. Og så hjalp det noget på den, og håber jeg. Det liguster, bare de har en barkstrimmel opad, så skal de nok komme videre. Det er en hårdfør plante, det er nok derfor, man bruger den som hækplante. Jo. Så den kan tåle at blive klippet og tåle at blive behandlet
temmelig hårdt. Så den får lige en snoretur. Kigger lidt på den. Så næste gang, så har den mere pudeetager. Jeg har så, jeg kalder det en havtorn, jeg ved ikke. Men det er det, jeg siger, det er en havtorn, så er det en havtorn. Fordi den identificerer sig som en havtorn, så er det nok en havtorn. Så det... Men det her, det er igen alt nedadgående, det vil jeg jo helst ikke have. Det skal jo være sådan nogle skyformationer. Helvede klokken er mange. Skyformationer, der er formet, så det er jo ikke helt en kaskade den her, det er jo mere windstripped, kalder man det vel egentlig, de her, men det er det jo heller ikke med den der gren, der vokser lige op af. Men med tiden skal det jo nok komme. Så kan man jo kalde den, hvad man vil. Det er et spørgsmål om, hvordan den ender. Det er ligesom, at træet har lidt sin egen vilje, og så klipper man omkring den, så det bliver så naturligt som muligt. Det er stringent natur, kan man kalde det. Så det er stramt holdt, men det skal se naturligt ud. Så det er balancegangen med det her. Så det er bare at klemme på, og så jeg synes, den er ved at være god, den her stamme. Den har allerede gammel bark. Ser ud som gammel bark, så det synes jeg er det gode ved de her træer her, det er, at den får det hurtigt. Så begynder det ligne noget. Næste levende billede af en glaguster. Det er lidt, jeg ved ikke lige, hvad ideen er endnu med den her, men vi klipper den til nogle pudeformer, så må den få noget mere form efterhånden, som det går til. Den skal i hvert fald ikke være så voluminøs, så man ikke kan se grenene. Det er jo sådan set det, der er meningen med, at man skal kunne følge grenen, stammen. Og hvis ikke man kan det, så jeg ved ikke, hvad der skal ske med det, men det er jo formålet er at vise stammen. Og den skal se gammel ud, og den skal se noget krølle ud, og sådan noget, men her tager det jo lidt før resten af de stammer, der er. Det tager jo lidt før det bliver lige så tyk, som den er nede i bunden, vil jeg sige. Så det er bare at væbne sig med tålmodighed igen. Så det prøver vi så, og så renser vi lige rødhalsen. Der var også et hul med bænkbider i. Så der er jo nok noget rådent træ, de lever af, så jeg tror ikke selv på, at de laver det rådne træ. Det tror jeg ikke, de gør, men de lever af det, hvis det er der. Så der skulle nok være lidt nede i jorden der fra Haraldskrald. Der er jo lidt træstumper i, det kan de vel leve af. Så den er fjong. Klippe til i beton, hvad jeg vil sige. Der var en lille sukkertop her. Den var jeg helt vild med. De er noget, der er det nemmeste, synes jeg, at få til at ligne noget, der minder om bonsai. Og de her hårdføre
sent på dagen. De hårdfør der de er medgørlige. De er nemme at bøje, og man kan bøje stammen, selvom den er tyk, fordi det hele er nemt træet. Hvis man kommer til at knække en gren, uden at knække den over, så kan den næsten hele sig selv, ved man sætter den sammen med noget snor, eller ikke snor, det bliver jo tråd, og så noget gageben rundt om, eller hvad man har ved hånden, næsten gaffatape kan vel næsten gøre det. Så det er bare med at få købt nogle af de her, så øve sig på dem. Det er et rigtig godt starttræ, vil jeg sige. Købe nogle af de sukkertopper, jeg tror dem er de 40 kroner, kan man jo få dem til ved juletid. Så det er bare med at klemme på med de her sukkertop her. Så har vi den anden sidste, det er sjovt nok en liguster. Jeg ved ikke, det kan jo ikke kalde det en kaskade, men hystade måske. Nå, den siger jo ikke rigtig noget, men den hænger der lidt ud over potten. Så kan I se, hvordan den er skudt. Det er lange vildskud, den har. Der er så også andre træer, der gerne vil vokse dem. Kunne jeg da lige tage en stikling der, så får de lige der for rydde alt det der var nede i det var voldsomt. Det tager jo energien fra, eller ikke energien, det tager vand og sådan noget fra træet. Så får den lige en stusning af enderne. Jeg ved heller ikke lige helt planen endnu, men det kommer jo med tiden, så får den vel noget fasong, som man vil have det. Der er der et par puder rundt omkring, der kan blive rigtig gode. Så er den ved at være fingfjong. Så er det jo ikke en kaskade, det er igen windstrip på en eller anden måde. Den sidste liguster, den er, jeg indrømmer, den er meget lige stammen, og er måske ikke indbegrebet af bonsai, men den har da nogle etager og en spændende stamme, kan man sige. Og når man får ryddet det her ukrudt i bunden her, så kan man også se, at den har en rigtig god rodhals. Og den møder jorden hernede. Det er rigtig godt. Så den ende skal jeg nok blive glad for. Jeg synes da i hvert fald, at den har noget af det, der gør, at den kan blive, som jeg synes, det er en god bonsai med. Liguster kan jo lave de dejlige, de tætteste puder, så det er en fordel. Så man skal ikke være bange for at modtage, eller hvis der er nogen, der skal fjerne en hæk, så kan man slå til, og så kan man få enten liguster eller bøgehæk eller sådan noget. Det er jo fantastisk, nogle bøgehæk, der har stået der i måske 10-20 år, og så man kan fjerne dem. Så kan man få nogle rigtig gode træer fra den af. Og de her liguster har også stået længe i den hæk, så de vil blive tykke, og så kan de holde til at blive klippet noget af tilbage. Så jeg tror, tørke er vel det eneste, der kan slå dem ihjel, ligesom slår alt andet ihjel. Vi skal bare have noget vand, ikke for meget, men bare noget vand, så klarer de så fint. Så kan man klippe dem et par gange eller 3 om året, det er også fantastisk. Så keder man sig ikke så længe i hvert fald. Så
lille mærke, og så kan den sendes på plads igen ude i haven. Efter fotosession selvfølgelig. Så tak fordi I kiggede med, og hygge hejse.